Hej. Snak. Fortæl Kirsten og Poul, hvor du er henne. Jeg er ude at sejle med Margot og Mike på en skøn båd, og solen skinner, og det er bare så vidunderligt. Ja. Og jeg giver dig øretæver hver dag? Ej, kun hver anden dag. Nå, okay. Så det er ikke så slemt. Jeg håber, at I alle sammen har det godt. Og jeg glæder mig også til at se jer på et eller andet tidspunkt. Om jeg har det vidunderligt. Har du det dejligt? Hvad? Har du det dejligt? Nyder du det? Absolut. Just calling the back to find you.